Bølle, han sidder og holder øje med det. Ja, det gør han garanteret. Han kan bare ikke vinde jul der. Nej, han kan slet ikke forstå det. Det lyder også voldsomt ind imellem. Det lyder lidt voldsomt gang imellem, ja. Så. Ja, det er jo godt. Sådan gør det. Kom så. Ja, det er jo godt. Sådan gør det. Hej. Jamen, de er over det hele. Ja, der skal 1000 billeder ske ind, men har et. Jeg har også taget mange billeder.